kan sige, den kan stadigvæk bruges til, at man finder noget andet. Ja. Det er ikke sådan, så, at den trykker ham. Han får 2 pletter, du ved, heroppe. Ja. Det er det bagerste stykke, hvor han bliver slidt, ikke? Okay. Så den kan jo ikke ligge helt korrekt på ham mere, Nej. når den slider. Okay. Det er så godt tilpas, kan jeg se. Jeg er tydeligt se på, om han er tilpas med rytterne. Ja, det gør jeg. Der er sgu ikke noget. Det er sgu ikke, det er jo kemi, ikke? Altså, Jo. Fis. Jamen, det er vigtigt, eller det er godt, fordi det betyder meget for Isabel, det der med, at hun har en hest, hvor kontakten er vigtig for hesten. Ja, det er klart. Altså, fordi hun har reddet en på efterskolen, altså efter hun har solgt sin egen, som bare slet ikke, altså, den er slet ikke, altså den går ind i sin egen verden, og det er ikke særlig fedt. Der er han jo sådan, så at han kan bedst lide, du med. Han gider Ja. ikke så meget alene, vel? Nej. Ej, han er den type, at man kan ikke sidde og lade søvn, man skal Nej, man skal ride ham, ja. Det er også det, de unge piger vil. Men til Det gengæld... er det, hun burde der, hun ikke rigtig godt til med. Der er forskel. Jeg ville jo godt bare have en sofa, der transporterer mig rundt på de der mellemdistancer, ikke? Jeg transporterer dig også rundt. Han er bare sjov. Altså, jeg vil gerne være med, jo. Ja. Ja. Men der er Han jo... kan ikke lide at være alene om tingene. Nej, jeg vil gerne have en rytter, der passer. Det er jo også det, der er meningen et eller andet sted, som man selvfølgelig siger. Men... Vi så en i går, jeg tror, at lige dig, så... Tror du det? Ja, han kørte altså... Han klarede det hele selv. Okay. Han var stor, men han var virkelig... Altså en rigtig skoven, den der galop, det var bare sådan... Sådan en cruiser. Ja. En cruiserhest. Er du oppe og ride, eller hvad? Hvad siger du? Hva? Er du oppe og ride? Nej, jeg skal bare trække i dag. Så kan jeg sgu også være med i morgen.